Sidste episode endte med, at vi tog tilbage til Danmark. Her blev vi i 3 måneder. Vi var i Dyrehaven og til jazzfestival. Og mødte mennesker, vi ikke havde set i rigtig lang tid. Var til surprise party hos Berit og Henrik. Var i Ørstedsparken og grille. So it helps him move. Var op og høre Jens Bo spille på Holland i Helsingør. Var på Kulden med gamle venner. Var til fødselsdagsmiddag med Daniel Emily, Niklas Olivia og Augusta. I september blev Bakken lukket. Og nogle uger senere fløj vi tilbage til Nice. Vi lejede en bil og kørte tilbage til La Vendue, hvor vi havde efterladt båden 3 måneder tidligere. Mens vi havde været væk, var bunden blevet malet, og båden stod rigtig flot. Vi ordnede et par småting, og efter et par dage var båden klar til søsætning. Men vi opdagede, at vi havde et problem. Den her søventil er knækket. Og det betyder, at hvis slangen her af en eller anden grund skulle springe læk, så kan vi ikke lukke for ventilen, og så strømmer vandet bare ind, og så synker båden. Desværre fandt vi først ud af det, da båden var kommet i vandet. Så nu er vi altså desværre nødt til at tage båden på land igen og få det her repareret. Nu er han gået i gang med at skifte søventilerne, og det er jo godt. Det ikke er så godt. De har lukket porten her nu til boatyarden, og nu ved jeg ikke, hvordan det skal komme ud. Her porten, der er lukket. Jeg kunne forsøge at kravle over der, og så smide cyklen over også. Jeg kunne også prøve at se, om jeg kunne komme over her, men det er sgu lidt mere indviklet. Det er ikke særlig fedt at tanken om at falde i vandet. Jeg kan også prøve at se, om jeg kan komme ud her. Så det med cyklen, og vi får den med. Jeg tror, jeg forsøger det. Så lykkedes det sgu. Ikke enkelt, men jeg gjorde det. Det er dummebøder, ud over alle dummebøder det her. Det er anden gang, vi har båden oppe nu, fordi jeg glemte at tjekke en styreventil. Som så knækkede. Som er knækket, ja. Det er rigtig vores heldige dag i dag. Da jeg så gik borgpropellen fuldstændig græsat. Det var en rigtig skrækhistorie. Den stod bare og kørte og kørte og kørte og kørte. Jeg kunne ikke høre den ikke kørte. Så jeg kunne ikke styre båden. Pludselig så sagde Fia, hvad skal den sige sådan der? Så blev den ved med at køre. Så tror jeg fanden, jeg ikke kunne styre den. Den kørte som en løbsk hoppe. Men nu har vi fået slukket den, og vi har fået fundet ud af, at den baller sikringen. Og nu satser vi på, håber vi på, at borgpropellen den ikke er simpelthen bare smadret. Og det får vi en elektriker til at kigge på om lidt. Og så fik vi lige torpederet et par både undervejs dernede af, så dem skal vi tilbage og få ordnet hen ad vejen med nogle nye lanterner, og hvad vi ellers har mistet hos dem. Men bortset fra det, skete der heldigvis ikke nogen skader. Så det var heldigt. Salat. Salat nothing. Og en salat. 4 på en niçoise. Min salat Cæsar, den er uden kylling. Fordi jeg har været på en kur, eller er på en kur. Hvor jeg kun må spise vegetarisk de næste 4 dage. Altså en salat Cæsar. Uden kylling. Uden Cæsar. Uden Cæsar.
En hier van Canada. Ja. Verschillende, nee? Søndag, og vi havde egentlig planlagt, at vi skulle sejle videre til Saint-Tropez. Vi vågnede i morges, så blæste det temmelig meget. Sydsiden er løjet nu, men vi besluttede os for, at vi tager en dag mere i Lavandou. Det er dejligt. Ja, vi skal lige op og handle. Og når vi har været op og handle, så er dagens opgave at komme ud og bade. Og gå en tur. Vi har fundet en ny sti langs kysten. Østover. Det skal vi prøve. Ja, så kom vi afsted. Vi forlader Le Lavandou, efter at have været her faktisk temmelig længe. Karl, hvor langt tror du vi er? Vi er 13 sømil igen, så vi har sejlet knap halvdelen. Det fjerne, der ligger den havn baseret. Hvad var den hed? Cavalera-sur-Mer. Fine bugte ind her, hvor man kan ligge. Det skal vi altså have gjort. Vinden den er frisket lidt nu. Desværre har vi den lige i snotnæsen, så vi gider ikke rigtig sætte sejl og krydse. Så vi banker op igennem på motor. Vinden er der lidt af, og der står stadigvæk en smule sø. Her kan vi se fyret ind til Saint-Tropez bugt. Da vi sad i havnen i Lavandou i går aftes, så kom der pludselig en masse både ind. De kom alle sammen vestfra, og det viste sig at være nogle russere, som har charteret en masse både i Toulon, og så ligger de og sejler flotiljesejlads til Saint-Tropez. Når de er nede i Saint-Tropez, så sejler de tilbage igen. Og de kommer fra noget så eksotisk som Sibirien. Det må være noget af en omvæltning at komme fra Sibirien og hertil på den her tid af året. Og vi er i anden uge af oktober. Om ikke længe, så starter vi efterårsferie hjemme i Danmark. Ind til kapitaliet først. Det her, det er meget flottere, end jeg havde troet, det var. Mm. Jeg synes, det er meget mindre, end jeg havde troet, det var. Ja, egentlig ja. Jeg troede, det ville være sådan en kæmpe tivoli. Hvis du kigger derovre, det ser godt nok hyggeligt ud. På vej ind fandt vi ud af, at det kostede 70 euro for en havneplads. Og så blev vi enige om, at en nat er vel rigeligt. Men det er jo ikke sikkert. Det er en sejlbåd af typen Wally. Den er 100 fod lang. 33 meter. Se, hvad de har ombord, Karl. Kasser. Ja. Det må man ellers ikke have. Det må du lige forklare. Så er vi kommet til Grimaud. Vi er på vej fra Port Socolin til Port Frejus. En lille tur på knap 12 sømil. Og har fået lidt vind og sejler for sejt. Det er faktisk ret skønt. Vi har ikke mødt så mange herude i dag. Og grunden til, at vi mødte så mange sidste gang, det var nok, at det var både, der var på vej hjem fra den ret store kapsejlads, som har været nede i Saint-Tropez i sidste weekend. Vi er på vej ned mod Cannes. Her har vi Cape Drumont, hvor fyret står
162 meter over havets overflade. Vi har fået bunden renset, da vi lå i Lavandou, og nu holder vi en marchfart på 7,2 knob gennem vandet på 2800 omdrejninger. Here comes the bride. En af dagene tog vi den lokale bus op til bjergbyen Graz, også kaldet parfumens hovedstad. Jeg har haft kraftig mistral de sidste par dage, men i nat der forsvandt den igen. I dag er det næsten vindstille, og nu er vi på vej ud af Cannes Havn. Fuldstændig stille vejr, men der står altså nogle dønninger, eller en brænding ind over det skær der, som det er rimelig fornuftigt at holde sig på pæn afstand af, tror jeg. Antibes er en af de mest populære havne for megayachts i Middelhavet. Her ligger virkelig mange store, kæmpe store både. Her har vi en dansk båd. Meget, meget speciel konstruktion for sådan en båd, som er en 25-30 meter lang. Og her kommer så kongen over dem alle sammen, Dilbar, som er ejet af russeren Usmanov. Det er verdens største lystfartøj.
165 meter langt. Altså, man kan jo sige, hvad man vil om sådan en båd som Dilbar, men jeg synes altså, at designet er vanvittigt smukt på den. Flot båd. Fantastisk flot båd. Men altså, $600 millioner, kunne man ikke bruge dem bedre end på en løsbåd. Og som om Usmanov ikke havde nok i en båd, så ejer han også den her. Ora, eller Ona hedder den. Og det er en båd, som når vennerne kommer ned i Middelhavet, og Dilbar er ude at sejle, eller ikke er tilgængelig, så kan de få lov at sejle med den. Børn skulle til at blive venner med ham, Usmanov. Herinde der ser vi Nice. Så er vi for sejl mod Menton. Nu har vi sejlet et godt stykke langs Côte d'Azur, og har virker meget, meget rigt. I gamle dage så bestod det af en masse forskellige fyrstedømmer, og de fleste de er nu blevet indlemmet i enten Frankrig eller Italien. Men nogen har fået lov at bestå, som nu Monaco her, som stadigvæk er en selvstændig stat. Så er vi kommet ret tæt på vores mål for i dag, og det er Menton, som ligger herinde. Sol og 20 grader, så det føles meget mere end 20 grader, og i radioen der hører vi om, at der er stormen, orkanen Ingolf, der hærger derhjemme med 12 grader, og Pia hun er gået i gang med et kæmpe arbejde at gøre fenderne rene. Ja, jeg tager lidt nærshot af den. Det går fint. Det er ikke så besynderligt, at folk har været kede af at få os liggende uden på sig. Nu bliver de glade. I dag er det helgens aften. Det er det den 31. oktober, og vi har badet. Jeg har fået en besøg af en af mine tidligere kolleger fra de glade bankdage, Anders, Ja, som jeg er kaptajn. som er kaptajn, og som har gjort sig den ulejlighed at komme hen og besøge os i Menton. Han bor i Monaco, og nu har vi sejlet en tur rundt her i Monaco og fået at vide nogle forskellige ting om, hvad bygningerne indeholder osv. Og blandt andet var Anders bor. Han bor lige derinde, og det vi ser der, det er Monacos fængsel, som efter sigende skulle være det fængsel i verden, der har den flotteste udsigt. Det må man jo give ret i, jo. Så må man også tænke på, hvem der sidder der. Ja, de finder sig sgu nok ikke hvad som helst. Så er det lige, man tænker, hvad for en skulle man tage i dag? Jeg tror sgu, jeg snupper. Tja, jeg tror, jeg snupper en orange. I dag, der har vi så cyklet til Italien. Og det kan jo lyde meget heroisk. Især på de her sådan små cykler her. Men hvis man nu kigger lige lidt herover, så er det faktisk vores havn, der er lige herhenne. Så har vi haft omslag i vejret. I nat der vågnede vi ved, at det tordnede og lynede, og vinden kom simpelthen helt vildt voldsomt. Det var fantastisk rundt. Man klarede det fint i øvrigt. I dag er så sket det, at det har regnet også. Pænt meget faktisk.
Og det er så første gang i al den tid, vi har været hernede, det har regnet. Men nu er det lige opholdsvejr, og vi er ude at cykle. Vi forladt båden og startet på rejsen hjem til København. Vi kører på A8 motorvejen og det her må vel være noget af det her land forvel. Den flotte frem i København om et par timer.